Op med dig! Hold nu op med at være sådan en vatnæse. Hej Lotte. Ivan, du er underlig. Skal du have tæsk, hva'? Spil så, eller du får en flad! Jeg har slet ikke nogen muskler. Goddag. Hvem er du? Gummitarsan. Du fortjener et mirakel. Et ønske. Jeg vil ønske mig, at jeg er den bedste til alting. Drik så. Jeg er god til alting. Jeg skal der have tæsk? Nej. Næste gang, I får lyst til at tæsk på nogen, så tæsk på hinanden. Au! Det vil køre om kap. Vil du have et forspring? Sådan! Jeg kan ikke lide den Ivan, du er nu. Jeg har let efter dig. Ned med den. Det var det. Er nu bare mig selv igen? Er det vist der? Ingen muskler. Har du mistet kræfterne, hva'? Lad ham være.